Alle væk. Alle væk. Der masseres. Her er det vigtigt, der er ikke under rør. Alle væk. Der masseres. Alle væk. Der stødes. Se, man har ikke under rør personen. Nej, heller mig selv. Nu har jeg stødet opgivet. Nu er personen sikkert under rør. Den her hjerte starter her. Den går faktisk til at læse på, hvor dybt det er, jeg trykker. Så hvis jeg på et tidspunkt bliver træk, så vil den begynde at sige, at jeg skal trykke hårdere. Så får jeg lige et lidt hårdere. Så vil jeg trykke ordentligt igen. Det er god hjerte, så jeg vil have den rigtig trygt igen.